Man skal være åben, selvfølgelig. Altså ellers er der jo ingen pointe i at lukke nogen ind. Man skal være rede til at tabe alt, hvad man har i hænderne, og starte på side 1. Nej, det vil jeg ikke sige. For havde jeg vidst det. Nej, man skal være åben. Og man skal have tillid til at en anden faktisk kan gå ind og se, hvad det er, man vil sige. Altså tro på, at det er muligt.